Goddag, jeg vil gerne lave beviset for et omdrejningslegeme omkring x-aksen. Yes. Og det siger, at volumen er lige med pi gange med integralet fra a til b af funktionen til x i anden dx. Yes. Og hvis vi først lige prøver at tegne en funktion op herover, så har vi x-aksen her og y-aksen op her. Yes. Og så tegner vi bare lige en tilfældig funktion. Den kunne se sådan her. Og den går så fra A til B. Yes. Det første vi så gør, vi kan jo ikke dreje den her rundt om. Vi ved jo ikke, hvordan man finder volumet af den her dreje rundt om x-aksen. Så derfor tænker vi, hvad vi kunne gøre for at vi som kunne finde volumet. Og det første vi gør, det er, at vi deler den op i nogle, vi opdeler funktionen, eller arealet under funktionen, og så kan vi ligesom se på, at vi måske kan dreje det her rundt om, x-aksen. Yes. Stykket mellem, bredden på et af de her stykker her, som vi har delt det op i, kalder vi for delta x. Midten af et af de her stykker her, det kalder vi for xi, værdien af det. Og så må højden her være, det må så være funktionen til xi. Yes. Og hvis vi prøver at tænke os til, at vi drejer bare den her streg her rundt om x-aksen, så får vi noget, som minder om det her. Og det kan vi så se ligner lidt en cylinder. Og vi ved, at rumfanget af en cylinder, det kan man finde ved, at man siger, rumfanget af en cylinder, det er altså lige med pi gange med radius i anden gange med højden. Og hvis vi prøver at sætte vores værdier heroverfra ind på det, så har vi, at v, rumfanget til den her cylinder her, det må så være lige med pi gange med funktionen til xi i anden. Og så gange med højden, og højden det må så være delta x. Yes. Så for at finde rumfanget af hele grafen, så må vi så skulle lægge alle stykkerne sammen. Men det her, det er jo ikke helt en cylinder, da det her stykke heroppe, det ikke er vandret. Så derfor så skal vi forestille os, at vi deler funktionen op i virkelig mange af de her dele her. Og det kan vi så skrive op som, at volumen, det tilnærmer sig summen af, og så antal stykker, som vi kalder n. Det er antal stykker, og det starter fra fra første stykke, og så er vores det vi har fundet heroppe for hvordan man finder rumfanget af et af de stykker her. Så det må så være pi gange funktionen til xi i anden gange med delta x. Yes. Herefter så går vi tilbage her til at kigge på, hvordan kan vi så få den her til, sådan så vi kan arbejde med den og finde rumfanget af den. Og så tager vi grænseværdien for delta x gående mod 0,
da hvis delta x den bliver ubetydeligt lille, eller bliver så lille, så bliver den her skråstreg ubetydeligt lille, og derfor så kan man ligesom antage, at den er vandret. Og vi kan derfor regne det som om, at den, at det var en cylinder. Da det her stykke her, det bliver så lille som, ja, det bliver rigtig, rigtig lille. Yes. Og det kan vi så skrive som, at volumen, det er altså lige med grænseværdien, som vi skriver som lim for delta x gående mod 0, og så til så summen af alle vores ligesom cylinder her, som så bliver drejet rundt om, og de starter fra 1. Og så pi gange funktionen til xi i anden, så gange delta x. Yes. Og når delta x den så går mod 0 og bliver uendelig lille, men lige præcis ikke 0, men bliver uendelig lille, så må n, altså antal af cylindere, som vi ligesom får, det må så gå mod uendelig, da vi ligesom får, altså de her bliver så små, eller da delta x bliver så små, at der ligesom vil komme uendelig mange af, uendelig mange cylindere. Så derfor så går vi over til at finde summen af infinitesimale størrelser. Og derfor så kan vi så gå over og erstatte sumtegnet med integraltegnet. Så det vil så sige, at vi får, at volumen er ligesom funktionen drejet om x-aksen. Det må så være lige med integralen, og så i vores interval, så er fra a til b, og så er pi gange med funktionen for x i anden, og da delta x kommer så tæt på noget som muligt, så forsvinder den ligesom, og så kan vi så erstatte det med, eller så skriver vi så dx, også fordi vi tager integralet af det. Ja. Og da pi det er en konstant, så kan vi flytte den uden for integraltegnet, så det bliver til, at rumfanget det er så lige med pi gange med integralet fra a til b af funktionen for x i anden, og så dx. Og hvis vi så sammenligner det her, med det vi startede med, så kan vi så sige, at at det er det samme, og derfor så må det her være sandt, og det vil så sige, at nu har vi bevist, at den her sætning er sand. Yes. Og det var beviset for en funktion drejet om x-aksen.